tidspunkt går det jo nok op for os. Og tusind tak for alle gaverne deroppe. Vi vil prøve, om vi kan få det åbnet her, mens jeg ved ikke, hvornår vi bliver smidt ud. Så Du har til halv 5. Men det er virkelig sandt, når jeg siger, at vi anede intet om det her. Vi havde ikke den rigtigste anelse om det. Vi troede, vi skulle herud og spise brunch. Det var jeg ganske vist sagt. Ja, du kan da godt klæde dig lidt pænt på. Jeg tænkte, ja. Altså, når vi så kan gå i teater her, så må jeg også kunne komme ud til Men da vi så det, ja, så jeg Margit blandt andet, og jeg så Palle lige pludselig, og jeg så, jamen altså, og Ib, og ja, først og fremmest, ja, 3 der, 4, 5. Så tænkte jeg, vi kan ikke, jeg troede det var nogen, der stod dernede og ventede på at komme ind eller et andet sted hen. Jeg kunne overhovedet, jeg ikke i min vildeste fantasi forestille mig, at det havde noget med os at gøre. Men det var en stor overraskelse også, og tusind tak alle sammen.